I den her kasse her, der er min nye bog, og den vil jeg prøve at pakke op nu. Det er ret stort for mig, det bliver jeg nødt til at sige, fordi det er første gang, jeg skal stå med den her bog her i hånden for alvor. Så lad os prøve og se, hvad der gemmer sig. Se nu her engang. Det er min første bog, og den er lavet til dig, som gerne vil sælge din viden online, eller i det hele taget begynde at sælge noget online hjemme fra dit køkkenbord. Og det er bare en fed følelse at stå med. Fuck, det er fedt. Hvad er den her?